Så er jeg på vej på rideskolen, og klokken er 12:15. Jeg skal ride klokken 2 hos Line, privatundervisning. Min mor kører også derud. Eller mig. Ja. Så er jeg ankommet til rideskolen, og jeg har hentet mit sadel og mit underlag og mine stigbøjler. Og ja, vi skal lige skifte. Så fik jeg skiftet det der ting. Yes. Og nu er jeg taget moonlight ud, og jeg skal til at strile hende. Og me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easy. nu er klokken 1:20, så ja, vi skal være klar her klokken 12:30, så vi kan nu få varmet op inden vores undervisning. Så jeg vil sadle op nu. Yay! To the no man's land before the longest time, lady. I need you, darling, come and set the tone. If you feel me falling, won't you let me know? Så er vi på vej over for at ride. Vi har fået sadlet op på det hele, så Jeg vil lade vi to kan gå igennem ild og vand, og jeg vil elske dig til verdens ende. De sagde det ville gå galt for os, stik imod alle odds. Der står vi her, baby, langt om længe. Er det stadig dig og mig? Stadig dig og mig. Så er jeg reddet, og det er Mette, der er bagved. Hun skal ride næste gang. Og jeg er lige blevet færdig, og Moonlight, hun var egentlig sød nok. Så nu er jeg blevet færdig med Moonlight, og jeg har sadlet hende af. Så skal jeg til at strile hende efter. Jeg skal give en dækken på det. Så sidder jeg ellers og hygger med hende i boksen. En lille tøs. Måske laver vi lidt horsemanship. Ej, vi sådan, laver nok noget. Nej, hygge, shit. Det gør vi som regel inden vi rider, men jeg har ikke kunnet nå det i dag hjemme, så vi er nok efter. Så må jeg ud, det har jeg ikke tænkt mig at filme. Men senere i dag, der skal jeg med min mor i skoven på min mors hest. Og der tror jeg måske, jeg filmer lidt derfra. Så er jeg kommet op på Duchesse. Og jeg rider bare med dækken på og sådan nogle sæder. Og så er min mor med, som går med en tur i skoven. Og det er min mors hest. Det er lidt fin tut. Så har jeg ridet Duchesse, så vi har fået sadlet hende af, og det var en fin tur i skoven. Så nu skal jeg hjem af. Så min mor, hun har også haft morgenlagt dag, så hun er også træt på at kigge på hende. Så vi ses!